vi skal herop og herind. Det ligner ikke, det er en god idé. Hey, folkens. Hvad så der? Lad os se, hvis du går herude i dag. Det er simpelthen meningen, at vi skal spille det nye DLC til Security Breach. Det hedder Ruin. Find Gregory. Gregory is lost. Help find him. Det skal forhåbentlig nok blive godt, det her. Det er ret lang tid siden, at der er jeg spillet Security Breach, så derfor skal vi lige ind i det igen. Vi har så til gengæld også ventet et godt stykke tid på det her DLC her, og så er det lige med en lille cutscene. Den her nye udvidelse her er lige udkommet for, jeg tror det er 24 timer siden, så det er så frisk, som det overhovedet kan være. Og du er sjovt nok ikke Gregory. Det var også være lidt underligt at spille som Gregory, hvis det var ham der, vi sjovt nok skulle finde. Vi kan sige. You there? I got your message. Jamen, det var det godt. Hvor er Freddy? Hvor er Freddy? Gregory? Nej, det er han jo så tydeligvis ikke. Jamen dog. Sidste gang, da der var, vi blev færdige, uanset om vi valgte at få den rigtige slutning, eller hvor vi bare valgte at tage ud, eller hvad pokker. Men så nåede klokken jo at blive 6 om morgenen. Det så nok sjovt nok derfor, at... Men... Så skal der uanset om klokken det var 6 om morgenen, eller ej. Det må så være sket efter finalen, eller hvad? Så det virkelig så slemt ud efter finalen? Det er virkelig lang tid siden. Jeg ved så ikke om... Don't go in... One? Okay, ja. Jamen, vi lytter selvfølgelig til advarslen, der står på væggen, og vi vælger at fortsætte ind. No way I'm going in there without a flashlight. Det er nok umiddelbart en god idé. Get a complimentary entry pass. Goddag, robot. Du giver mig vel ikke chok, hvis jeg klikker i. Og vi skal selvfølgelig holde en nede. Skru lige lidt op for lyden, så jeg kan få et ordentligt chok senere. Nej, vi har negler lagt på. Hvor er det fint. Jo. Jamen så. There we go. Øj, der er godt nok ikke meget sauce på den her. Den har ikke meget juice. Altså. Det er ikke meget, vi får ud af den. Og det... Nej, vi skulle have lavet noget, dyrket noget cardio. Taget nogle løbeture for inden, da der var, vi tog ind. Og vent, Lasse dinen. Din... Altså, omvendte nettopose. Seriøst, du skulle gå ind her. Og pokker, jeg er blind. Okay, I'm legally blind. Kan vi ikke tage en sten med os? Prøv at, altså... Hvis jeg skulle føle mig sikker... Jeg tror faktisk, jeg vil føle mig ret sikker med, du ved, lige sådan en brosten eller et eller andet i... I den ene hånd. Jeg ved ikke, hvordan, du ved, vi vil kunne forsvare os selv med en brosten, men en ting er sikkert. Altså, hvad vil du helst kaste efter en animatronic? En sten eller en lommelygt? Hvordan tænker du nok? Nå. Hold nu op. Du skal godt nok falde hurtigt ned ad trapperne for at kunne gøre det der. Det passer da meget godt med, at der lige er sådan en bagdel her, der skal ned. Gør det ikke? Nå. Jamen. Ja. Igen, prøv at se, det er det der bagdelsuheld, der vi har lige her. Prøv at se, ikke nok med at vedkommende er skrøjtet ned her. Skrøjtet ned, det hedder det nu. Skrøjtet ned med bagdelen her. Så det er også skrøjtet ned derovre, og nu vælter det hele i år. Ej, men altså. Ja. Kom, Casey. Vi fortsætter. Nej, en bitter robot. Ah! Jeg skal bare lige se, om I derude, I også var vågne. Men kan vi dual wield? Det kan vi ikke. Ja. Du skal være glad for, at jeg ikke samlede den der sten op tidligere. Ja. Det tænker jeg nok. Hvad gemmer der så bag dør? Nummer 1. Den er åbenbart automatiseret. Det var da meget godt. Øj, der er en bitte kanin, der har lavet noget graffiti. Og udover det, så kaster de også med træ af nogen grund. Hvad? Wow, så lige det der kort? Der var lige sådan noget undertekster. Jeg tror, der stod, at det var Gregory, someone there. Ja, der er en her. Der er nogen herude, der har lavet en frygtelig masse graffiti. Og det er ikke særlig pænt, eller det er sådan... Så det er sådan både og.
SOS? Ja, det er mig. Jeg er SOS. Jeg er Casey. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Er du fanget? Gregory? I got your message. Where are you? Ja, hvis han vidste, hvor han var, så var han nok selv, du ved, sådan... Kom det ud. You have to find me. I'm trapped in the sinkhole under the raceway. Oh, dude. Under Roxy Racers? Dude, langt væk. That's all the way on the other side. Lige præcis. I'm not even close. Roxy talkie. En walkie talkie. Okay. Jamen, ej, det er altså ikke en god lyd, det der. Det er det ikke. Ah! Jesus Christ, Casey! Casey! Nu slapper vi lige fuldstændig af, unge dame. Undskyld, det er... lille stykke tid siden sidste der, at jeg har spillet gyserspil. Jeg skal lige, du ved... back into the swing of things. Jeg skal lige... tag den med ro. Pust ind. Pust ud. Jamen, vi får igen, vi får noget god træning af at tage den her, tage op ad den her sti her nogle gange. Det er fint nok. Pust ind. Pust ud. Godt så. Så er vi tilbage. Jamen, det er da godt, at der, de har installeret den her sikkerhedsforanstaltning her, sådan, så der er ikke nogen, der rører ned. Low clearance. Watch your head. Altså, hvad er der sket de andre gange, hvor det er, at vi har bevæget os igennem sådan en luftskagt her? Der er vi blevet jagtet af noget. Og det kommer også til at ske den her gang. Jeg ved det bare. Jeg ved det bare. Der er lidt stød. Ja. Pretty. Roxy! Jeg kan ikke huske, hvad alligatoren hedder. Ham kan jeg også godt råbe efter. Nej, ej! Nej, der er så meget pisha! Der er så meget pisha over det hele! For pokker! Nej! Okay, jeg kan lige pludselig godt forstå, hvorfor den er blevet efterladt. Der er ananas på den. Jeg skulle lige så sige, prøv at se, det er alt den gode pizza, fordi at der var pepperoni og sådan noget på. Jeg har slet ikke set. Jeg har slet ikke set ananasen. Den kan jeg godt mærke, det er det, diskussionen kommer til at gå på her nu. Nede i kommentarfeltet. Lasse, du tager bare ananas på pizza, er bare mega godt! Ananas. Okay, ja. Skal vi tage diskussionen nu? Det skal vi jo så til sydenadende. Ananas. Smager det godt? Ja! Yeah. Du kan få alt den ananaspizza, der du har lyst til! Chica? What happened to you? You look awful. Jamen, det var et stykke ananaspizza gør til gør imod en. Altså. Så er det sagt. Smager ananas godt? Ja. Yeah. Smager pizza godt? Ja. Yeah. Smager de godt sammen? Nej. Den der søde smag på pizza, det hører jeg ikke nogen steder til. Okay? Eller, jeg skulle til at sige, at det er måske meget fint, hvis det er, I spiser... Det lyder som en, der vi kender. En, som Lasse tilfældigvis ikke kunne huske navnet på. Jeg kan faktisk godt forstå, hvis det er, at han bliver en lille smule sur over, da jeg ikke husker hans navn. Jeg er rigtig, rigtig dårlig til at huske navn. Og prøv, det er der ikke noget galt i. Åh. I think it's supposed to power the door. Ja, og det gør den jo så tydeligvis ikke lige nu. Jeg troede også, at det var det var den, vi skulle gemme ved. Skal vi så... Ui! Please, der må ikke være et eller andet, der dukker op og giver mig et chok. A faz wrench. It's just like my dad's. Ja. Nu har vi noget værktøj. View info. A Fuzzbear's technician's fast wrench. Walkie-talkie of my favorite character. Det er også din favorite character! Det er også min! Oh my god. Sådan der. Må jeg få lov til at bruge den her? Må jeg i hvert fald? Charge all conduits to the correct level. Point the fast wrench at the conduit to change it. Okay. Så prøv at se, den her, ikke? Den får fuld sovs. Prøv at se, vent. Fuld sovs. Fordi så begynder vi at fylde den her op. Boop. There we go. Easy.
Det gik da meget godt. Gjorde det ikke, Lasse? Jo, det gjorde. Prøv, nogle gange der er man også nødt til at rose sig selv. Jeg sidder her og prøver at forholde... Ej, det må altså gå ind i bagdelen, hvis det var, man var rådet ned her. Jeg ved ikke, hvem er det, der bliver ved med at glide på sin bagdel? Det, nej, også her! Nej, og de har endda også haft en uheld efterfølgende. Lasse, han prøver bare, du ved, sådan at forholde til rolig under det gyserspil. Og en af mine mange coping mekanismer. En måde, hvorpå det er, at jeg kan, ved... bearbejde ting, der er mindre rare. Det er ved at lave jokes og sådan den stil. Så hvis jeg bare pjatter, og hvis jeg laver jokes, så har jeg meget lettere ved at kunne forholde mig til det. Og jeg kan godt lide, at enten der reagerer jeg slet ikke på de der chok der. And we hope you enjoyed the show. Der har ikke været så meget sjov over det her, lad mig være helt ærlig. Jo, der har været en total ødelagt chica, som der vi har fået lov til at hilse på. Og hun havde travlt med at spise ananaspizza. Og så har vi hørt Monty! Monty Gator! Det er det, han hedder. Monty. Hallo? Den kommer vi ikke lige igennem. Ikke lige foreløbig. First aid kit. Måske skulle vi tage det med til... Åh, vi skal herop. Og herind. Det ligner ikke, det er en god idé. Rigtig dårligt tidspunkt at kigge over på min second monitor for at tjekke om OBS optaget. Five Nights at Freddy's. Security breach. Ruin. Jeg skulle lige til at sige, det var ikke en god idé, det var, vi gik den. Det var ikke en god idé, det var, det vi gik den. Og hvad gjorde vi? Vi gik den. Jeg sidder også og optager det her klokken 4 om natten, fordi selvfølgelig sidder jeg altid og spiller gyserspil klokken 4 om natten. Og på et eller andet tidspunkt ender min nabo med at spørge. Okay. Nej, det er ikke. Jeg ender med at få en blodprop i en alder af meget, meget ung. Fordi jeg spiller alle de her gyserspil her. Det burde faktisk være noget, der er, at jeg burde undersøge. Du ved, folk, der spiller gyserspil, om de har, du ved, en forøget tendens til... blodpropper og sådan noget. Hello? Hvem er det? Jeg tror sørme, at det var selveste... Monty Gator, der fik fat på os tidligere. Eller nok nærmere resterne af Monty. Vi har jo lidt ligesom... Øj, du ser sur ud. Men du er stadigvæk fin. Du er ikke så fin. Jamen, så skidt da. Weird. It's not a Bonnie mask. Og det er det. Oj, oj, og der er alt muligt elektronik indeni. Security mask. Oh. Welcome to Bonnie, the virtual augmented neural network integration unit. New user detected. Pairing a Official transponder, stay calm. This won't hurt a bit. Jeg er sikker på, det ikke går ind. That hurts. Det går det så. Do not be surprised by your surroundings. You are still in the real world, but Fazbear Entertainment has made it better. Jeg har simpelthen gjort det bedre ved, at jeg har fået en hjelm på, okay? With this security mask, you can locate and repair all the pesky security nodes that are locking down the mesh network here in the Megapixelplex. Så den skal tilsyneladende hjælpe os med at lokalisere de her forskellige security steder, som der, ja, lidt ligesom sørger for at holde os lukket ude af forskellige områder. Call me Helpy! You can always count on me, because it's my job to help you succeed in your new job. Og det var pænere, der er Helpy. Du kan ikke længere give mig et chok, fordi nu kan jeg kigge igennem dig og... hvorfor ligner det, at det er, at du har øjenvipper indvendigt? Det... Top 10 ting, jeg ikke troede, jeg skulle sige i dag. What? Så det her, det kan vi gå igennem, når det er, vi bare har masken på. Og... Hello, real world! Hvordan kan du blive ved med at snakke til mig, selvom jeg ikke har masken på? Lucky for you, the transponder implant allows me to communicate wirelessly, even when your mask is removed. Nå! Trådløs, simpelthen!
Sikke noget, teknologien kan i dag. Just another fast, amazing benefit of being a class 5 technician. Of course, you will have to put your mask back on to get any real work done. Så, ja, det må vi ikke gå igennem, når der er, vi ikke har maske på. Vi må gerne, når vi har maske på. Bada bum, bada bing. Sådan der. Skal vi også lige hack den her? Skal vi da i hvert fald. Så, vi siger... Måske skift? Nej, venter lidt. Prøv se her. Og... ny. Og nu den i det blå område. Kan jeg nå det? Ush. There we go. Ikke helt sikker på, at jeg kan lide den her måde her at lave puzzles på, fordi det virker sådan ret simpelt. Jeg tror lige, det var Chica i 2 sekunder. Ja, flot, hvis hun var i Minecraft, Lasse. Siden hvornår har hun et firkantet hoved? Nej! Barbie-toilet! Undskyld. Forstyrrer jeg? Det lyder som om, jeg forstyrrer. Og det ligner jævnt meget, at jeg kan få lov til at gå igennem den der dør der. Hvis jeg tager masken på. I swear that door was blocked. Meget underligt, hvordan vi kan gå igennem ting, når det er, vi har en maske på. Men... you know... if it works... vi må også godt få lov til at gå igennem her. Hvad er det her for noget? Hold E to collect... AR Bunny Pinata. AR, det står for Augmented Reality. Og nu, okay, det her er noget, som er, at Lasse han har studeret, så forhåbentlig kan han huske det, eller i hvert fald nogenlunde forklare det. Forskellen på Virtual Reality og Augmented Reality. Det ene, det er virtuel virkelighed, så du ved, det er sådan, at vi for eksempel ser foran os, når vi har hjelm på. Men så er der Augmented Reality, som også minder meget om Virtual Reality, men det er ligesom en form for, hvad skal man til at sige, et nyt lag, der bliver puttet på virkeligheden. Så vi kan lige pludselig se og lægge mærke til ting, der ikke normalvis var der. Så ja, forskel på Virtual Reality og Augmented Reality. Ja, vi kunne da godt lige tage en sodavand med. Det kunne faktisk være smart. Det er da et meget chill område, det her. Jeg har sådan lidt på fornemmelsen, når jeg tager den her maske her i, så sker der noget sjovt. Så må jeg få lov til at fortsætte. That is Fazbear Technician's remote camera station. Lucky for you, it is already deployed and has an active power supply. Okay. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det var, du mente med det. Hvor den der camera station, det skulle... Nå, er det her? Kan vi noget med den? Det kan vi! These little boxes represent the active security cameras in this area. Select the camera to see what it sees. Please push the flashing intercom button. Hey, that's my voice. Ja, det har du fuldstændig ret i. Fun trick, huh? It created it using samples of your voice. Experienced employees use intercom recordings like this to direct animatronic performers to specific locations. You know, for autographs and photo opportunities. Ja, det er helt sikkert derfor. Det er her jeg står. Okay, godt. Så Monty, han chiller herover længst væk fra os. Super fint. Det var meget godt, jeg lige lagde mærke til det kamerasystem der. Fordi ellers så kunne jeg godt være bange for, at Monty, han ville være... like, lige her. Har vi overhovedet nogen mulighed for at forsvare os i tilfælde af, at han dukker om? Fordi jeg synes ikke, at vi kan ikke gemme os som sådan nogle steder, og... vi har jo ikke, den der pistol der, eller... det der kamera, eller noget som helst andet. Golf. Hallo? Skal den bare... næsten fuld Rebecca. Okay, vi klarer lige et hul. Klarer lige en. Okay? Så skal vi tilbage til det rigtige spil bagefter. Lad os være helt ærlig. Det her, det er det rigtige spil. Og så... Nej, Lasse! Lasse, du er dårlig. Sådan der. Ha! Yeah! Og...
Ej, ved du, det bliver ikke lige nu. Indtil videre, der... Åh, oh, jeg tror, jeg kan høre... Jeg tror, jeg kan høre en ven. Hey! Ven? Monty? Kan jeg gøre noget for dig? Har du brug for en hånd? Har du brug for nogle ben? Jeg tror, det var benene, du mistede sidst, og det er derfor, du sådan, du ved... kravler hen ad jorden. Så jeg tror, du har brug for et ben... Nej, en lille bamse! Den kan få lov til at være oppe ved siden af min, Jamen, det var dig! Ja! Du er i virkeligheden mere bange for mig, end jeg er for dig. Er det ikke sådan, det hænger sammen? Jo, jeg skulle sige, den der bamse, den kunne få lov til at være ved siden af min flotte foxy bamse og min flotte fedtige bamse. Jeg har fået. Der er strøm derovre. Ret meget strøm. Jeg er ikke stoppet med at kigge efter dig. Jeg lagde bare lige mærke til en bamse, og så var jeg lige nødt til at se, hvad det var for noget. Security? What are you talking about? None of this makes sense. Security notes. Security notes. Okay, det var det der sikkerhedsnode der, som der, vi kan se med hjelm. What the heck are those? Kan jeg sige, hvorfor kender du overhovedet Gregory? Altså, hvad er jeres relation til hinanden? Altså, du er en helt ny karakter, vi ikke har hørt noget omkring endnu. Ananas. Sorry. Ja. Yeah. Den ser ikke just anderledes ud, den her dør. That door is electrified. Something's gotta be powering it. Det er du ret i. That door is in emergency lockdown mode. Check the AR wall for active security notes. Deactivate those nasty notes, and the door should open right up. Okay. Så lad... så kan vi se, at den er forbundet herover. Okay. Okay, ja. Og jeg tror, den der lyd, der lige to sekunder var Monty. Hallo? Hallo? Jeg er i sikkerhed heroppe, ikke? Er du en security note? Deactivate child notes first. Så jeg skal deaktivere de mindre, for det er, at jeg kan deaktivere den her hovedet en. Okay så. Der er et eller andet, hvis vi skal følge lyset, der er et eller andet, der bevæger sig herom bag ved den der. Men så skal vi finde noget af... Et eller andet, vi må få lov til at hoppe op på, eller i hvert fald komme herover eller om bag ved hele det der område der, hvor der er så meget rod. Hvor må vi det hen? Vent, hvad? Hold E to use? Jeg skulle ikke have kigget på dem der oppe i luften. Jeg skulle kigge efter det her, der var nede på gulvet. Okay. Og nu må vi... få lov til at klare den her. AR Security Network. Connect the matching holograms. Be careful not to cross lines. Så... herovre. Bum. Og nu må vi få lov til at gå derom bagved, som Lasse han blev ved med at snakke om. Okay. Haha. Stor succes. Det var godt. Nu flækker vi den. Nu kan jeg mærke. Nu er jeg ovenpå. Nu klarer jeg det. Nu er det her mit spil. Nu er jeg i kontrol. Hank?
Ja. Okay, var der noget her? Nej, den glitch var lidt. Okay. Ja. Hvad foregår der herovre? Halløj. Alert, I'm picking up an anomalous entity in the Vanny network. Please ask this entity to leave the area immediately. Så du har opfanget, at der er en eller anden skikkelse eller noget her i nærheden, og jeg skal bare bede den om smut. If that doesn't work, it is best to exit AR mode and contact our 24-hour support line. Så hvis det ikke virker at bede den der ting om smut, så skal vi bare tage hjelmen med og ringe efter deres 24 timer support. Mm. Ja, ikke rigtig noget her. Det er det eneste kamera. Så det er ikke engang fordi, at jeg kan lure dem væk eller noget som helst andet. Apropos at lure det væk. Nu skulle vi lige gemme sådan noget her. Det gør der forhåbentlig ikke. Jeg tænker, vi kan lige tage dem på. Og... Oh. Deactivate child notes first. Okay. Ja, ja. Der er to her på gulvet den her gang. Så kigge. Er der en her? Det var der. Ja, ja. Sagtens. Snilt. Ingen problem. Og nummer to. Hvor var du henne? Ah! Okay, det der, det var cheap. System warning. Unknown entity has hijacked security protocols. It is recommended that technicians complete their current task and leave AR mode immediately. Jeg prøver så til hjælp, mate! Ej, du ser bare sølle ud. Åh, du kommer tættere på. Hallo? Du stopper fuldstændig med at bevæge dig, eller hvad? Ej, du er bare væk. Okay. Ja, må jeg få lov til at lure dig herhen nu? Nej, det må jeg ikke. Okay. Er du nogen steder? Nej. Så er det sikkert. En god idé at putte hjelmen på. Deactivate child note first. Nå. Gjorde vi ikke det? Jeg blev åbenbart afbrudtet det der rigtig, rigtig cheap jumpscare. Simply follow the data input. Ja, ja, det ved jeg godt. Please. Men det var godt. Det er rigtig nederen, når det er bare de der, du ved, virkelig billige jumpscares, hvor det bare sådan et eller andet, der hopper op i ansigtet på dig. Det er ikke cool. Hvad er det, der larmer? Hallo? Hvem er det? Kan jeg hjælpe jer? Her er gaveboden. Nej? Okay. Så går jeg tilbage til at være hackerman. What? Undskyld! Skal du have noget fra gaveboden? Og lige så hurtigt den var der. Lige så hurtigt er den væk igen. Var det den, der gav mig et jumpscare tidligere? Det tror jeg, det var. Jeg fik ikke lige sådan helt muligheden for at se dens ansigt. Okay. Men det her, det fungerer meget godt, vil jeg sige, lige efter at... Hallo? Lige efter det var, jeg fandt ud af, hvordan pokker det var, der fungerede. Hvorfor siger du, at jeg ikke har gennemført begge, når jeg jo tydeligvis har det? Du siger den... Det var fordi, der var tre. Flot, Lasse. Du er det ene med god. Du skal være glad for, at du ikke længere har matematik på B-niveau på gymnasiet. Altså... Så vi siger... Og vi siger... Security node breached. Easy. Right?
Hvad sker der? Det er golf! Nå, nu skal jeg nok tilbage til Nej, nej, lad være med det der. Det må man ikke. Det er jeg glad for. Hvor skal jeg så hen nu? Hvis vi siger det igen, keep your distance. Ja, tak. Men prøv, jeg er meget glad for, at døren, der er ikke længere, du ved, sådan er støj i den og sådan noget her nu. Så jeg kan komme hen til dig. Men okay, Gregory. Hvad nu, hvis jeg vil bare sige, en hver mand og dame for sig selv? Og så finder du bare selv ud. Hvad? Kan vi ikke sige det? Var det ikke en god idé? Jeg tænker, du har været igennem hele det her cirkus, der hedder Security Breach, og der hedder The Pizzaplex og så videre. Du ved, du... Prøv... Hvis du ikke kan finde hjem igen, du skal legit bare gå den modsatte retning af den vej, du gik tidligere. Fazbear Entertainment is not responsible for potential AR traumas or lingering effects. Det er da meget godt, at I ikke tager noget ansvar. Goddag, er du i gang med at vaske hænder? Det er ikke som at vaske hænder. Goddag. Så hvad sker der her? Ui, der kan jeg godt genkende. Ui, men du har fået power lamp. Ja, og lige når du har været oppe på boks med Mike Tyson eller noget andet, fordi du mangler en del af dit øre. Ja. Skal jeg over og hilse på dig? Til sydenheden, ikke? Okay. Jamen, jeg prøver bare lige så stille at gå videre. Der sker noget her. Der sker noget her. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det. Men så er det jo meget godt, at alle sammen tager godt imod den her YouTube-video her. Fordi hold nu op, jeg har fået mange kommentarer med Lasse, hvornår spiller du Ruin? Og det gør jeg jo så nu. Eller prøv, spillet det var udkommet for du ved sådan 24 timer siden. Så Noget siger mig, at jeg skulle være gået fremad. Undskyld, du skulle vel ikke gemme dig lige bag hjørnet? Haha, du kan ikke komme ind! Der er låst! Og barrikeret. Jamen, det var godt. Men nej, synes jeg er rigtig glad for de mange kommentarer med folk, der har været spændte på Ruin. Tror mig, jeg har også været spændt. Så skal vi lige fylde den her. Og så siger vi 3, 2, 1, switch. There we go. Hallo? Må jeg snart få lov til at game? Du har også fået et powerlamp. Det var da utroligt, hvor mange af jer, der har været oppe og slås med Mike Tyson. Skal vi lige følge ledningen her? There we go. Det er lige en af boltene, der her. Og så mangler vi den anden. Jeg glæder mig lidt til at se, hvad for en... Pisha! Jeg glæder mig til at se, hvad for en relevans Verni måske eller måske ikke har i det her DLC. Fordi det virker lidt som om, at det er den der nye karakter der. Den der, som der jumpscared mig. Du var lige der! Du var lige der! Du har sikkert et navn. Men lige for nu, der vil jeg kalde dig... Lige for nu, der vil jeg kalde dig... Snuske. Okay? Så snuske vi gerne have os, når det er, at vi har hjelmen på. Eller nok nærmere, når det er, vi har haft hjelmen på for længe. Hvem snuske er? Det ved jeg ikke, men i tilfælde af, at der er de rengøringshjælpen her rundt omkring, så... gør de virkelig et dårligt stykke arbejde. Skulle jeg være gået frem med det? Det skulle jeg nok. Du blev bare der.
Følger du efter mig nu? Det håber jeg ikke, du gør. Okay. Så... altså, jeg vil stadigvæk gerne finde ud af, hvem Vanny og alt det er for noget, fordi... skal jeg ikke få nogen hemmelighed? Jeg var ikke synderlig imponeret over det oprindelige Security Breach. Spillet havde rigtig, rigtig mange glitches og... var til tider svært at finde rundt i. Jeg tror i hvert fald, det er en af de spil, der var meget federe at se på YouTube, end selv at spille, fordi hold nu op, hvor er der ofte, hvor det er, at jeg har spillet Security Breach, eller du ved, optaget det, og så er der mega meget af det, som jeg bare har klippet ud af videoerne, fordi du ved, så brugte man tid på at finde ud af, hvor pokker der var, man skulle gå hen, og jeg ved ikke hvad. Apropos, hvor det er, man skal gå hen, måske skulle jeg tage hjelmen på. Oj. Der er noget spaghetti her. Ja. Ja ja. Bare lad Lasse lede efter spaghettien. Det er han mega god til. Vanvittigt til at finde spaghetti. I finder ikke nogen, der er bedre til at finde spaghetti end mig. Snuske! Jeg synes faktisk lige, du burde slappe af nu. Og væk var den. Nu går jeg fremad. Og du giver mig ikke noget chok. Det var godt. Så er vi enige. Og lige så hurtigt som en snuske dukkede op, forsvandt snuske igen. Så vi skal bare lige holde øje med, at snuske bliver væk. Right? Det var den her bombe, som jeg havde kigget på tid. Hallo? Og nu er du derovre! Jamen, du er langt væk, snuske! Puah! Væk var du igen. Okay. Så... du var uhyggelig til at starte med, da der var, du gav mig et jumpscare. Lige nu, der er du sådan lidt... sådan lidt småkederlig. Jeg tror, det er på grund af det der med, at den bare lige så stille opdaterer, og ikke har, du ved... den har ikke rigtig en følelse af fart, eller... sådan synderlig farlig, eller noget som helst lige nu. Det kan være, at den er mega farlig senere. Eller så kan det være, at det bare lige fordi, du ved, at det er starten af spillet, så så vælger den bare lige at være sød over for en, i stedet for at slå en ihjel med det samme. Du ved, så vælger den at være sød, ved kun lige at give os et lille jumpscare til at starte med. Så tager jeg bare masken af. Eller hjelmen. Som jeg er blevet ved med at kalde det. It's a dead end. Nej! Prøv at, der må være en grund til det, hvad vi gik hen. Do not despair, this is no dead end. Sometimes all you need is a new perspective. Check that camera station. This camera station doesn't seem to be active. However, I'm detecting an unusual signal. Put on the mask and check again. What? Anomaly detected. Quarantine. It's gone. No way. I walked through a big screen and now I'm in Superstar Daycare? No way this is real. That screen was there before I looked at the camera. I swear. Det ved jeg ikke lige helt, hvordan det er, jeg har det med. There's nothing to worry about. Everything appears to be perfectly normal. You must be seeing things. Ja, ja! Det er bare all in the head. Det er bare alt sammen noget, jeg forestiller mig. Is there a way out of here? Get to the daycare theater. There's a way down to the catwalks. Ja. Should help you get to the raceway. Okay. Det der gør Gregory. Selv når det er, vi finder Gregory, hvordan kommer spillet så til... hvordan kommer spillet så til at... det skal du ikke! Hvordan kommer spillet så til at... lad nu være. Gud, hvor er jeg ikke gider jer lige nu. Jeg gider jeg ikke. Okay. Var der ikke noget her med det her rør her? Nej, okay.
godt være, der var en hidden item eller noget. Du skal, der var en af skærmene der, der blinkede. Press start. Jeg har desværre ikke nogen femmer. Og der er ikke nogen, der har, der er ikke nogen, der har fysiske kontanter på så længere. Det er noget værre noget. Nej, der er også en bamse der. The daycare. Moon. Jeg tror, du har savnet mig mere, end jeg har savnet dig. Og prøv at høre, det er også okay. Det er helt okay. Jeg... Du skal ikke slippe! Ja. Prøv at høre. Jeg har nogle andre animatronics, jeg bedre kan lide. Okay? Du ligger meget langt nede på listen. Over animatronics, jeg godt kan lide. Og prøv, du har fået så mange tæsk af Mike Tyson, at det er du også skrædder! Ja, jeg kan godt se det med, at du mangler både det ene, lidt af det ene øre og lidt af det andet øre. Ja. Hold nu om. Sikkert noget lore, der vil lære her i dag, hva'? Did you know? Oh. Oj. AR submask. Du bliver bare mordover. Hvorfor siger spillet, at jeg ikke må tage AR-masken på lige nu? Eller den der vandimask. Sådan der. Hallo. Jeg vil... You want me to reboot you? With this? Nej. Jeg skitter på dig, hvis du ikke... Tænd generators... ikke det her igen. It appears the daycare attendant is malfunctioning. The bright light seems too disoriented. Turn on the generators and you may have a chance to reboot its system. Once all the generators are active, use the fast wrench port on the back of its faceplate. Okay. Find the generator. Find it. Yeah. Oh, god. Turn on the lights. Jeg skynder mig alt det der jeg kan. Oj. Ja, men jeg skal nok, du ved, tænde folk det her. Det tager bare lige lidt tid. Hvorfor må jeg ikke få lov til at exit? Det må jeg. Tak. Er der en anomaly her? Anomaly detected. Det var den ene. Anomaly detected. Punch in. Chiller du bare derom? Jeg håber, du chiller derom. Vi skal her igen. Hallo. Nu leger vi lige. At Lasse godt måtte få lov til at gå her igennem. Og at du ikke behøver at afspille uhyggelige lyde. Fordi det er der bare slet ikke overhovedet ikke nogen grund til at gå. Det er der faktisk slet ikke nogen god grund til. Det må dig faktisk godt lade være med. Ja. Går jeg igennem her? Ja. Prøv, er der ikke sådan en generator? Okay. Generator? Anywhere? Somewhere? Jeg har lyst til at tage masken af, men jeg gætter på, at jeg ikke kan på grund af ikonen nede venstre nede i hjørnet. Hallo. Goddag. Det er mig.
Og han chiller derovre. Okay. Ej, der er en af generatorerne. Han kan ikke lide lyset, så BOM! Jo. Okay, så hernede. Og... Now find the other generator. Ja, ja. Ja, ja, det er sikkert. Mega let. Ja, så der har vi den. Så herover til højre skulle den være, right? Jeg ser lige om der er et eller andet ekstra her. Nej, du har også et billede af Roxy på dit skrivebord. Nå. Okay. Okay. Nå. Okay. Ja, så. Det er også helt normalt. Det er der ikke noget galt med. Hun er ikke. Ganske fin kollega. Ja. Det er det, hun er. Kollega. Yes. Der er lidt muk på den bamse der. Nej. Så flere anomalies, der lige skal findes. Bum. Der var en der. Okay, nej. Vi skal først finde maskinen. Maskinen er her, der nede i bunden. Og så skal vi lige skynde os, før at snuske dukker om. Der var snuske. Og nu skal vi ud. Og med maske af, maske af, maske af. Det er sagt. Hui. Så. Bum. Der kommer også mug ud af den der. Så. Ind igennem Montys hoved. Er der noget herovre? Selvfølgelig er der ikke det. Til gengæld der går det meget bedre med at finde generatorerne den her gang sammenlignet med i det oprindelige spil, fordi hold nu op, i det oprindelige spil, da jeg skulle finde generatorerne. Der var det ikke godt. Der var det ikke godt. På meget lang tid. På meget lang tid. Det var Lasse-manden ikke god til. Han var langsom. Meget dårlig. A.R. Goldenson. Okay. Synes nogen, der griner? Er det der så sjovt? Ja. Bip, bip. Så hang him. Vores baby, der græder alt muligt. Babygråd. Det der med... Der er nogle forskellige temaer, som du normalvis plejer at gå igen i gyserspil. Og du ved, det er eksempelvis, at folk de er bange for klovne, eller de er bange for edderkopper, eller de er bange for, ved, at skulle betale skat. Heldigvis er der ikke så mange gyserspil, som jeg kender til, hvor der er, man skal betale skat. Det er jeg meget glad for. Men et tema, der går igen rigtig, rigtig ofte, det er det der... Men børn. Børn er farlige. Børn er uhyggelige. Lad os lige få det etableret. En gang for alle. Så du ved, det der med at høre, du ved sådan... babygråd eller andet, det... Det synes jeg altså ofte, at det kan være... Det kan være creepy. Ej. Hvad? Det er den samme Freddy Bamse, jeg har om bag på... Ja, jeg ved godt, at jeg skal derhen. Ja, men jeg ved godt, at jeg skal der, Gregory. Gregory, hvordan kan du overhovedet... No lights. Gregory, hvordan ved du overhovedet, om det er, at jeg går den rigtige vej her lige nu? Så, reboot. Så hacker vi ham. Oh. Clips. Warning! Child in danger. Safety mode active. Little girl, you can't be in here. It's dangerous.
I need to clean up before we can open in the morning. Oh, this place will be flooded with kids. Yeah. Come back soon and have a fazerific day. Thank you. Det var så lidt sådan. Det var så lidt. Nå, der var på et tidspunkt, hvor jeg var i Universe Science Park. Det er efterhånden lidt. Gå nu væk, mand. Og nej, prøv at se. Lucky, han har sin helt anden butik, ham. Jeg var i Universe Science Park for efterhånden et godt stykke tid siden. Og der var nogle cosplayers og sådan lidt af hverden, som der også var der. Og jeg mindst om, der var en af dem, der cosplayede Sun. Eller Moon. Og det vil jeg bare gerne rose. Det synes jeg, det var rigtig, rigtig fedt. Oh my god, men det der synes jeg ikke er fedt! Det må du faktisk godt lade være med. Gå da væk, snuske. Hva? Hvem ringer dig op? Det tror jeg da vist nok lige. Jeg skulle lige til at se, om der gemmer sig noget her. Ja, der er en creepy robot. Der er sådan en creepy robot her. I det mindste bevæger de sig ikke. Så, spol frem til Lasse i fremtiden. Om 2 minutter, der lige pludselig finder ud af, at de bevæger sig. Så, led efter spaghetti. Spaghetti. Hold nu op, det er en lang spaghetti. Jeg kan jo ikke lede efter spaghettien, hvis der du bliver ved med at forstyrre mig. Vel! Snuske? Han chiller bare derovre. Det er okay. Hvad lader ham? Oh my god! What? Ej, det må man ikke. Nu ved vi så tilfældigvis den her redningskrans her. Det er en af tingene der, vi skal klikke på. Wow! Ej, hvorfor lukker den ikke døren? Jamen, så er det jo mega sejt, at den bevæger sig i... Ah. 5.000 likes på den her video, jeg kan mærke det. Okay. Mindst. Hold det væk. Woo! And I am out of here. Farvel. Jeg bliver også mega forvirret, fordi man kan ligesom høre og fornemme, fordi du ryster på skærmen, at de der robotter der, de er lige på den anden side. Hold et you. Åh, det var også derfor, der var, jeg tog den frem. Okay. Der er 2 af jer. Ej, lad være med det der babygråd der. Puha. Det vil jeg ikke. Prøv at, du kan være en klon, og du kan være alt muligt andet. Jeg vil ikke have du babygråd. Okay? I bet the doors are open now. Goddag.
Og farvel. We ses, blev der sagt. Pretty Inference on tour. Nå, ej, I har også en turné. Ligesom Robin, som Rita og jeg, vi havde en turné. Måske kommer der en turné i fremtiden igen. Who knows? Jeg synes, det her det er en ret stor biograf, taget på tegn af, at jeg er den eneste person, der er her. Er det bare mig? Hvad synes du det? Så vi skal have solen først. Åh, nej. Sol først. Det var en måne, den her. Sol først. Der var solen. Og så var det måne. Sol først. Måne. Og så medarbejder. Eller den der lille, stor robot, eller andet. Boom! Boom! Kan jeg ikke lide dig snuske? Jeg er ked af, prøv. Sådan er det bare. Fy! Nej! Hvad har du sagt? Nej! Sid igen. Nej. N. I. J. Nej. I'm stuck. Help. It's all in your head. Take off the mask and take a look. Oh. Det var faktisk alt sammen all in the head. Jeg har lige spillet Cry of Fear her for nyligt. Et andet gyserspil. Det godt nok er et par år gammel efterhånden. Det betyder derfor ikke, at det er dårligt. Men det der med, at it's all in the head. Det er alt sammen noget, der bare forestiller dig. Det er sådan lidt et tema, der går igen. Ret ofte med gyserspil. Monty's Gategolf. Prøv, jeg er nødt til at være hudløs ærlig. Jeg har ikke betalt for, at der var, at vi skulle spille minigolf. Så det, jeg gør lige nu, det er ulovligheder. Og jeg vil gerne have lov til at melde mig selv. Og bare lad mig gå. Bare lad mig gå. No can do, the Vanny Network is currently unavailable. Something seems to be jamming the signal. This is highly irregular. Ja, det siger du jo. Hvad? Har Monty været ginger? Rødhåret? Det klæder ham faktisk lidt godt, ikke? Sådan kontrasten imellem det grønne og det... Ui. Heh, Roxy. Hvem var det der ved siden af Roxy? Freddy Fazbear's mega pisse... Nej! Hun farver det bare. Okay. Det er meget pænt. Hun ser meget glad ud. Jeg er glad for, at han er glad. Og ved du hvad, der vil gøre mig rigtig glad? Hvis jeg måtte få lov til at komme af den her forlystelse. Og komme væk herfra. Okay. Ja. Kommer vi derop, hvor det var, at vi havde bossfighten med... Monty tidligere? Det ligner det ikke. Jo, lidt. There's no more track. Hold op. Hold op. Det er godt. Du er stor stærk. Jo, var det her ikke, hvor vi kæmpede imod... Ja, rolig, Gregory. You said I could get to the raceway from here. Ah, lige travlt med mig. The schematics say there's a way to redirect the gondolas to the maintenance room. Gregory, you there? The floor is all slippery. Of course not. So,
security node and tracking controller. Whatever that is. Okay. Så pas på, at vi ikke falder ud over her. It looks like that target's connected to the raised catwalk. Og sådan er nu må vi. Hey! Godt skud, Lasse. Jeg er bare bange for, at snuske dukker op hvert eneste sekund. Ja, og ikke lige rundt ned her, hvor der er glat. Mange tjak. Og heller ikke rundt ned her, hvor der er glat. Mange tjak. Og lede efter spaghetti. Spaghetti går derhen. Det er sjovt, som Lasse, han lige skal til at sige, åh, snus skal jeg ikke dukke op længe. Brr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 r
Forhåbentlig skal vi ikke bruge de kameraer til noget. Tryk på ordet. Forhåbentlig. Hacker? Sådan der. Godt hacket. Til alle dem, der spørger. Ja, det er sådan, man hacker. Det er en begrønt af ham, Lasse. Han er hurtigt på tasterne, hva'? Bare... Og så... Hjælp med det samme. Okay. Ej, prøv at se. Frisk spaghetti. Følg efter spaghettien. Jeg ruger derovre. Og ikke ryge over her, selvom der er slippery. Oh. How did I get over here? What? With your own 2 feet set. Åh, gå nu væk, snuske! Okay? Jeg føler ikke rigtig, det var den rigtige vej, jeg gik der tidligere. Hov. Så jeg ved ikke, om jeg skal blive ved med at gå den vej. Jeg kan følge efter den her spaghetti her. Spaghetti, spaghetti, spaghetti. There we go. Haha! Perfekt. Og... Hvor er han nu? Jo, hen og finde noget ny spaghetti. Og nu skal du gå op om... Hey! Jeg var klar. Eller noget. Jeg vidste det! Det gik bare lidt hurtigere, end det var, jeg havde forventet. Det er okay. Okay, det er super. Så følger jeg vest til spaghetti igen her. Åh. Flawless. Må jeg få løftet spaghettien her? Det må jeg gerne. Kan jeg ikke beatbox så meget, okay? Jeg er røv til det. Jeg ved godt, at det er, at jeg skal øve mig, men det bliver lidt svært, når det er, du bliver ved med at give mig sådan nogle store... Tjok! Okay? Nej. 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 Det bliver nej herfra. What happened to it? Det var firewallen. I took care of it. This area is safe now. Yeah, with my help.
Måske også lige til at sige, jeg ved ikke lige helt, hvor meget der er, jeg stoler på. Helpy! Ja, ja, det siger du jo. Oh, secret. AR Glam Chica Plush. Oj, her var det spaghetti til. Oh godt, jeg vil lige være mistet, faktisk. Så ikke mere spaghetti... Her? Så... Kommer spørgsmålet, hvor er den sidste spaghetti? Spaghetti! Hvor er du? Der er du. Jeg fandt dig. Går du hernede? Ja, yeah, kinda. Men du går også herhen. Stjål! Stolende spaghetti. Selvfølgelig. Hey, stolende spaghetti! Mange tak. Bum. Flækket. Node breached. Åh, hvor er samlingen nu henne? Den er... Ja, ja, det kan du sagtens sige, og det ville jeg jo så sjovt nok også have gjort, hvis det var, jeg vidste, hvad for en vej jeg skulle gå. Ikke hey, Gregory? Kan du ikke være lidt, hjælpsagelig? Og fortælle mig, hvor jeg skal gå hen? Så vil det faktisk gå meget hurtigt derover. Tak, Gregory. Ja, du sagde ikke noget. Tak, Lasse. Jo, jo, selv tak. Tak, selv tak. Takker jeg lige imod. Bum. Nej. Okay, det er fint nok, fordi jeg så spillet det gemt, så vi kan klare den der main note der her nu. Åh, er den ikke lige derovre? Jo, jo. Men der er sørme også lige en secret her. Yeah, mere AR-ting. Ja, AR Sunpier. Jeg synes, der er rigtig, rigtig mange ting med, med målen, eller sun, eller... Hvad du har lyst til, jeg kalder den. Ja. Klatte alle de forskellige steder. Jamen, det er fint. Jeg fik overhovedet slet ikke noget chok. Åh, nu er der endnu en ikon. Okay. Ja, ja. Så hvis det er, at vi siger... Og vi siger... Nej. Det er faktisk ikke det, vi siger. Hvis vi siger... Og vi siger... Og vi siger... Sådan der. Ja, ja. Det tog ham lige 2 sekunder, men han fandt ud af det. Oh. Det er også belejligt, at den kan det. Det må jeg faktisk indrømme. Det er belejligt. Kommer spørgsmålet bare, hvordan kommer vi derom? Skal vi herop igen? Hold E to deactivate. Det ved jeg ikke helt, om det er rigtigt, det her. Action not permitted in AR mode. Åh, vi skal give den noget sår. Ja, ja. Så... Fyld den her op længst. Ikke? For at skifte til den næste. For at skifte til den næste. Boom! Ja, tjok! Hey, han går det! Lassemanden! Okay. Og nu er jeg lov til at komme ud herfra. Fuldstændig uskadt. Uden der sker mig noget som helst. Right? Right? Golf. Okay. Jeg kunne godt tænke mig kage, så derfor går vi over i venstre side. You did great. You're getting closer. Mange tak. How do you know? Ja, tak, Casey. Any of this? I'll explain it all when you get here. That thing is here again. I gotta hide. Save me, Cassie, please. The thing is here again? Hvad for en ting? Helt præcis.
Har jeg overhovedet lyst til at vide, hvad for en ting det er? Ved du hvad? Mine damer og herrer, hvis I derude, I har lyst til at finde ud af, hvad den ting er, så synes jeg, at I burde klikke abonner her på YouTube-kanalen, så I får en notifikation næste gang, at næste afsnit af Security Breach Ruin det udkommer. Og prøv at høre, hvis jeg har set videoen helt til slut, så vil jeg selvfølgelig sætte kæmpe stor pris på et stort like på den her video. Så ved jeg også, at det skal fortsætte serien osv. Jeg synes altid, det er hyggeligt at spille de her gyserspil her, og indtil videre, der synes jeg faktisk, at starten den har været ret god til det her spil her. Så ja, like den her video her, hvis du godt kunne lide den. Giv den noget kærlighed, jeg vil sætte pris på det. Også lige skriv en kommentar dernede i kommentarfeltet. Måske med nogle andre forslag til spil, eller måske se min hvad skal der ske video. Hvis du ikke allerede har gjort det, den kan varmt anbefales. I må selvfølgelig også gerne dislike den her video. Slæng en kommentar dernede i kommentarfeltet, hvorfor der er I disliker. Og ligesom jeg sagde tidligere, husk at klikke abonner her på YouTube-kanalen for at få en notifikation næste gang, at jeg lægger en video ud. Men ved det sagt, så er ikke så meget at sige. Så, høj folkens. Krav.